Oh ja. Mine damer og herrer, har vi det ikke dejligt? Ja, og ved I hvad? Det har vi på trods af, at man taler så meget om udkantsdanmark. Ikke sandt? Jo, men man påstår jo, at folk i udkantsdanmark, de skulle være kede af det og triste og sure. I ved ikke hvad? Det passer jo ikke. Nej, for selv der, langt ude på landet, der trives kærligheden. Ja. Og drømmene. Drømmen om måske engang at kunne rejse sydpå, ikke sandt? Ja, ned til sol og varme, væk fra sne og kulde og slud og blæst og told og skat og sushi og leve, ikke sandt? Ja, og så vende hjem igen med fyldte batterier. Klar til at starte på en frisk. Det er lige netop det, der er sket for vores to dejlige, frodige veninder fra Gyllegården, Grete og Dorte. Ja! Tænk engang, de to prægtige tyske saltagurker, de har fået foræret en rejse til kærlighedens by, Venedig. Og hvordan det går dem dernede, det får vi at se nu, mine damer og herrer. For nu lader vi tæppet gå til aftenens første landmandssketch. Hold kæft! Nej, hvor er det dejligt at sidde her, Dorte. Ja, det blev det nu. Ja. Hvor er det nu, vi er henne? Vi er Italien. Nej, nærmere bestemt Venedig. Kan du slet ikke huske, Grete, at Didrik han inviterede os hernede til Venedig? Fordi han sagde, at da han første gang havde set alle de mange kanaler med det iskolde, sort plumrede vand, hvor så mange kvinder var druknet, så kom han til at tænke på dig. Nå jo, det er også rigtigt. Men skal vi da aldrig i livsens sådan have noget kaffe? Det skal vi da også. Værsgo. Er du klar til det? Ja, det er jeg. Kommer her. Værsgo! Og værsgo! Hvorfor siger du sådan, Dorte? Det er espresso. Ah! Hvor er du tosset? Det smager forfærdeligt. Ja, den har de ikke været heldige med. Hvad er det for noget? Det var noget kaffe latte. Ja, det er virkelig noget latte kaffe. Ja. Men Grete, det bedste ved det hele er nu lige godt, at der lige netop nu i disse dage her i Venedig er karneval. Jeg har taget en trøje med. Ja. Jeg troede, det var cardigan i Venedig. Ja, det var det så ikke. Det var karneval, ligesom fastelavn. Ja, vi skal tage kostymer på og danse hele natten. Og... Ja. Bare vi ikke skal slå katten af tynden. Åh jo, det er da også sjovt. Nej, for sidste gang var jeg i tynden. Gik hele bunden så ud af dig. Og kom der noget slik ud af os? Eller hvad? Nej. Der kom lidt appelsinhud, det var det eneste. Ja, men sådan går det, når man får for meget kølle. Med den tykke ende! Du er da ikke mægtig, du føler mig. Ja. Kan du holde på en hemmelighed? Nej. Men fortæl den alligevel. Ja, selvfølgelig. Jeg har fået en hemmelig beundrer. En hemmelig beundrer? Ja! Hvem er det? Det ved jeg da ikke. Det er jo hemmeligt. Jeg har aldrig set hans ansigt, for jeg mødte ham første gang til en fastelavnsfest i Fredericia. Nå. Han kom lige ind ad døren, så satte han så et kæmpe fad med fastelavnsboller. Bums! Så hjalp jeg ham. Ja, så tørrede du dem af. Nej, jeg åd dem. Og så ville han giftes. Ja, det kan man godt forstå. Ja, det kan jeg også godt forstå. Han hedder Don. Hedder han John? Nej, han hedder Don. Nå. Don Dildo. Navnet forekommer mig bekendt. Jeg tror, jeg har været til party med ham engang. Nå, ja.
Ja. Han stikker hovedet ind, hvor han kan komme til det. Og ved du hvad? Han ville, ja, jeg tror, det er et købenavn, ja, det tror jeg, men han ville komme herned til Venedig. Er det rigtigt? Og så skal jeg mødes med ham. Ja, og når han ser mig, Dorte, så tænder han og begynder at vibrere. Ja. Og så får jeg... Halløj! Hej! Hvem fanden er det? Jeg er en fremmed blot. Dorte, ja. En fremmed blotter. Så kan vi måske redde sådan noget kanal 6. Åh, de frøkner. Buonasera. Ah. Buonasera. Ja. Vi sidder her og får noget kaffe. Ja. Kom nu her. Tænk at to så smukke unge kvinder kan sidde her helt alene i fred. Men jeg hører jo, at de er under den stærke Didriks beskyttelse. Nej, Didrik han bruger aldrig beskyttelse. Og det synes jeg, når ellers han er blevet flink til at huske. Eller han skulle i hvert fald til at begynde at gøre noget. Fordi hvis ikke han bruger noget, Grete, så kunne du gå hen og blive gravid. Ja. Ja. Eller få klamydia. Ja. Igen. Klamydia, det er en grim sygdom. Nej, det er en kønssygdom. Ja, ja. Ja, ja. God gammel. Undskyld, de frøkner, ja. Men jeg hører, at denne Didrik vil giftes med dem, Grete, så I sammen kan drive Gyllegården. Ja, drive, det kan han i hvert fald. Men hov! Ja? Fremmede blotter. Jeg taler tegnsprog med ham. God idé. Hvordan? Kunne de vide, at jeg hedder Grete? Kunne jeg lige få det? Nej, okay. Ja. Okay. Det heller ikke. Nej, godt. Jo, du kan. Jamen, så taler jeg lidt højere. Hvordan kunne de vide, at jeg hedder Grete? Ja, det var ikke helt let. Det er fordi, det her betyder Rasmussen. Så forstår jeg alt. Jamen, det kunne jeg selvfølgelig vide. For hvem andre end Grete Rasmussen ville sidde her og drikke kaffe sammen med Dorte? Nå, nej. Det er da også rigtigt, men hov. Hvor vidste de fra, at hun hedder Dorte? Oh. Pokkers, jeg afslører med mindre, der sker noget uventet. Så er der på! Nej! Det var uventet! Dagpige! Dagpost! Du plejer da ellers at være landpost! Ja! Ja, det har du så evigt ret i! Jamen, jeg er jo fuldt efter jer. Nej. Ja, som end jeg har holdt øje med jer. Ja, så jeg er jo sådan en slags ødkikspost. Der sidder I, hva'? Ja. Når jeg siger jer, så kommer jeg sådan til at tænke på min særlige mor. Nå. Ja, hun havde også overskæg. Nej, jeg er jo kommet, fordi jeg har et brev til dig. Mange tak. Ja, værsgo. Ja. Ja, det er fra en hemmelig beundrer. Dorte. Ja. Det er fra Dildo. Ja. Nu bliver jeg så spændt. Jeg tror, jeg får organisme. Hedder det ikke afløsning? Ja. Jo. Det var ikke det, jeg fik, synes jeg. Nej, godt så. Det har nok bare været det epileptiske anfald. Ja. Post! Ja. Gamle gas! Ja. Kan de ikke læse brevet for os? Vi er alt for spændte, som de jo kan se.
Nej, det går ikke. Nej, man må ikke læse andres breve. Nej, man må ikke læse andres breve. Nej, altså, I kan pine og pleje mig og stikke alt muligt. Jeg er næsten alt muligt op i mig. Men altså, det går ikke. Det, post for pokker, så læs dog det brev. Nej, for man må ikke læse andres breve. Nej, men man må jo godt synge dem. Skønne Grete, nu du i Venezia. La, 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 la. Husker du det bal i Fredericia? La, la, la. Det var der, vi dansede hele natten lang. La, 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 la. Og jeg blev så varm, at bukseknappen sprang. La, la, la. Men du kunne sy og have håndelag. La, la, la. Og jeg husker, da du blev kineser, troede og nu sidder jeg standby på mit hotel. La, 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 la. Og jeg håber på, at jeg måske får held. La, la, la. Til at møde kvinden, som er min passion. La, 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 la. Klokken 12 på pladsen ved Rialtogron. La, la, la. Bukseknappen røg igen forleden nat. La, la, la. Så jeg håber virkelig, at du stadig kan tage. Skønne Grete, tag nu fat. Skønne Grete, vi skal mødes i nat. Ja, vær skønt. Står der ikke mere? Nej, det tror jeg ikke. Må se. Nå jo. La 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 la. Ja, jeg er smuttet. Kan I have godt, piger? Farvel, post. Ja, farvel. Ja, også farvel til dig, Didrik. Men nej, stop! Jeg er ikke ham der, Didrik. Jeg kan slet ikke passe det her tøj. Nej, det gør jeg heller ikke. Og Didrik, han er henne ved købmanden. I Venedig? Ja, ja. Jamen, så må I hilse ham, når I ser ham. Så er jeg den, der kører til. Jamen, lad nu være med at køre i kanalen. Det sker da ikke noget ved. Hvorfor dårlig. Ikke? Nej, det er en vandscooter. Nej. Ej, jo. Nå, Grete. Ja. Ved du, skulle du ikke lige skynde dig hen på hotelværelset for at prøve dit kostyme? Jo. Hvad er det nu, at du skal klædes ud som? Jeg ved det ikke rigtigt. Nå, jeg står og vakler mellem Catwoman eller Fisker Thomas. Ja. Jamen, så skynd du dig hen på hotellet. Ja. Farvel, fremmede blotter. Farvel. Well. Arrivederci. Hvad? Arrivederci. Ja, ja. Det gør jeg senere. Angelin. Didrik. Didrik, jeg kan ikke lide, at vi skal drukne Grete. Tror du, jeg kan lide det? Bare tanken om at samle mine hænder om hendes unormalt tykke hals. Eller holde hendes store, deforme krop nede under det iskolde vand. Tror du, det huer mig? Det tror jeg faktisk, det gør. Det kan du bande på, det gør. Jeg gifter mig med hende, så rydder jeg hende af vejen. Og så bliver vi to herrer og frue på Gyllegården. Og du, Dorte, du får et par nye laksefarvede træskostøvler. Lad os straks aflive den fede sol. Ja, David! En nedrig tanke slår ned i mig. Ja. Grete har jo aldrig set denne Don Dildo. Så hvis jeg skaffer ham af vejen, så kan jeg overtage hans plads. Ej, hvor er du smart i hovedet, Didrik. Men tror du virkelig, at Grete hun hopper på limpinden? Det vil jeg sandelig da ikke håbe. Men skynd dig nu afsted, Dorte. Jeg skal nok prøve at skynde mig så meget som muligt. Ciao, ciao, bambino. Din frække harlekino. Nu må jeg bare afvente, at mørket falder på. Min plan går... Au! Hjælp, hjælp! Hvem går anskrig den venetianske nat? Det er bare en gammel mand, som ikke kan gøre modstand.
Hvis nogen vil slå ham ihjel... Det må være denne Don Dildo. Nu har jeg ham. Kom her, du gamle. Og lad mig hjælpe dig hen til kanalen. Ja, tak skal du have. Skal jeg tage den lille stok? Ja, det kan du bande på. Du skal tage den, tak. Åh, for pokker! Hvorfor slår de mig om kul? Tror du jo virkelig, at jeg er så dum, Harlekin? Hvad? Der er jo dine morplaner. Åh, nej, nej. Hvad fanden? Nej. Åh, oh, nej. Åh! Åh! Fisker Thomas! Gå til side, Fisker Thomas! Her kæmpes til døden! Ja. Se lige den der. Hvad i alverden? Ja, den er meget levende, hva'? Den er meget levende. Ja, for fælde med et enkelt slag og min livsanfarlige stok. Nej. Ja, du er færdig, Harlekin. Nej, jeg skulle måske hellere sige Didrik. Didrik? Du og Dorte, I ville myrde Grete, så I kunne overtage Gyllegården, ikke sandt? Hvad? Ja, man siger, nu bliver det mig. Nu bliver det mig, der gifter mig med Grete. Dem, der gifter dem med Grete? Ja, det kommer lidt bag på dig, kan det jeg det kommer meget bag ja, på mig. Ja. Men jeg skal sige dig en ting mere. Ja. Når jeg så har slagtet den blævrende fedtklump. Ja. Denne landgående blåvarle. Så skal Gyllegården døbes om til Pækkerup Gård. Åh! Ja. Grusere Pækkerup! Fordømt. Afsløret på trods af en glimrende forklædning. Jeg vidste, der var noget bekendt ved de ører. Må jeg godt lige spørge jer to om noget? Ja, spørg væk, Fisker Thomas. Ja. Vil I gerne slå ind der, Grete, ihjel? Ja, med største fornøjelse. Så prøv lige at se her. Ja, Mopti! Nej! Det var ham, Grete. Nej, det var Didrik, der startede det. Hvad nu? Færgen er i havn om få sekunder. Dr. Svans! Vi vil fred her til lands. Dr. Svans! Dr. Svans? Hvad i verden laver de her i Venedig? Ja, jeg kørte bare ud i det blå, Didrik, og pludselig så var jeg her. For ved du hvad, jeg sad jo hjemme i min store, dejlige lænestol og funderede over tilværelsen, som man jo gør. Men så fandt jeg ud af, at jeg jo faktisk er den sidste overlevende i selve Svans-dynastiet. Så bliver jeg jo nødt til at lade slægten gå videre. Ikke? Så jeg vil jo gifte mig. Og jeg har skrevet et brev til dig, Grete. Brevet fra den hemmelige beundrer. Dr. Svans. Don Dildo, var det dem? Det var mig i Fredericia. Jeg har stadig smagen af deres boller i munden. Ja, de kan godt have en tendens til at klistre lidt op i ganen. Men Grete... Der er noget, jeg skal spørge dig om. Ja. Lige et øjeblik. Ja. Hvis du kan vente så længe. Au, for helvede. Grete, vil du gifte dig med mig? Nej, han vil jo bare have Gyllegården. Gør det ikke, Grete. Jeg kan ikke svare. Jeg har fået en tusse i halsen. En tusse? Ja. Jamen ved du hvad, jeg har masser af kvaksalve. Så. Grete. Ja. Skal vi to gøre vores liv til et eventyr? Svans og Grete. Så siger jeg ja. Ja, skal vi så gå hjem? Men inden vi går hjem, Dr. Svans, ja, så fortæl mig lige, er det rigtigt i den allersidste svans i Svans-dynastiet? Den allersidste svans vil nu gå hjem. Ja, nu vil han gå hjem. Og Grete får en dans, når vi går hjem. En yndig melodi, og så lidt sværmeri. Og jeg vil give dig alle ting, du kan lide. Vi får en edelstue, når vi går hjem. Grete bliver min fru, når vi går hjem. Vi lukker døren i kærlig harmoni, og leger læge lige til i morgen. Det bliver Paradise Hotel på Gyllegård.
bliver Paradise Hotel på Gyllegård. Tak for kampen. Mange tak. Ja, ja, ja. Ja, ja. I, jeg ved godt, hvad I er ude på. I trækker tiden ud, men vi må se i øjnene en logeaften ved at gå på held. Tusind tak, fordi I kom herind og var så glade. Og også en stor tak til vores pragtfulde kapelmester, Troels Skovgaard. Troels Skovgaard. Bravo. Henvald. Og så er der igen afsyngelse af loge-eden, så der er fællesrejsningen. Alle rejser sig glade op. 1, 2, 3. Vi hedder Ørkenens Sønner, og vi er stolte af det. Vores humør kan ingen røre. Vi klør kun der, hvor det klør, og synger fest, fest, fest for søn til hverdag. Syng så hymnen vi kan lide. Ørkenens Sønner er vi.